På Tarajsletten i det sydlige Nepal knokler den fattige bonde for at brødføde sin familie. Men det er en ulige kamp imod naturens rasen, der ødelægger hans jord år efter år. Nepal, der er kendt for verdens højeste bjergtinder, grænser i syd op mod Indien med det flade sletteland Tarai, mens de lave Churia-bjerge danner slettens nordlige grænse. Tidligere var området næsten ubeboet og dækket af tæt skov. I dag kaldes Tarai for Nepals kornkammer, og næsten halvdelen af Nepals befolkning bor her. Området er et ustabilt økosystem, skrøbeligt over for monsunens rasen og bjergenes bevægelser. Indien skubber landet op mod Himalaya med 1 cm om året. Jalat er en af de mange floder, der løber ned gennem Tarai-sletten. I regntiden skyller floden nådesløst broer, veje, ja hele landsbyer med sig i den rivende strøm. Om vinteren tør floden ind og efterlader gigantiske sår af grus og sten i en stadig bredere og bredere flodseng. Store landbrugsarealer går tabt, og nye ødelægges hvert år i regntiden. For at standse denne udvikling startede man i 2005 udviklingsprogrammet Jivan. Jivan betyder liv på nepali, men det er også navnet på et usædvanligt allianceprojekt, hvor lokale, sammen med danske højskolefolk, skovdyrkere og udviklingsarbejdere, er gået sammen for at forbedre levevilkårene for befolkningen i Jalat-flodens vandskel. For at opnå dette, har man ladet sig inspirere af Grundtvigs tanker om folkeoplysning. Da de danske højskoler blev oprettet for 150 år siden, var det for at give fattige bønder forståelse for det samfund, de levede i, styrke deres selvtillid og give dem ny faglig viden, som de kunne bruge i deres hverdag. Disse tanker vil man nu søge at overføre til den fattige landbefolkning i det sydlige Nepal. På trods af alle forskelligheder mellem en dansk bonde for 150 år siden og en nepalesisk bonde i dag, er der også ligheder. Det var dengang lige så nødvendigt for den danske bonde at lære nye dyrkningsmetoder for at overleve, som det er for nutidens bonde i det sydlige Nepal. En af hjørnestenene i Jivan-projektet er derfor oprettelsen af Lok Patchala. Lok Patchala betyder folkets skole, og her mødes 25 voksne fra landsbyen en gang om ugen på tværs af religion, sprog, køn og kaste. For første gang sidder brahmineren fra den højeste og dalitten fra den laveste kaste nu sammen og diskuterer livligt. Mennesker, der aldrig før har talt med hinanden, mødes nu i øjenhøjde, og med 2 udvalgte lærere fra landsbyen følger de et nøje planlagt undervisningsprogram. Det er især vigtigt at få kvinderne ud af hjemmene og få dem overtalt til at deltage i projektet på lige fod med mænd. Rekha er en af de landsbykvinder, der har ladet sig overtale til at gå med i Lok Patchala, selvom hendes mand i starten var imod det. Som barn ville hun gerne gå mere i skole og lære noget, men som den ældste datter i familien var det hendes pligt at hjælpe til i huset, og hun måtte tit blive hjemme, når hendes søskende gik i skole. Hun blev gift i et arrangeret ægteskab, da hun var 14-15 år, og så fortsatte hendes pligter inden for ægteskabet. Rekhas mand er ofte væk fra hjemmet i længere tid for at tjene penge til familien. Imens er Rekha alene med deres 3 børn, og tidligere gav det hende problemer, at hun ikke kunne bevæge sig frit uden for sit hus. I Nepal er der tradition for, at kvinden bliver hjemmet og kun bevæger sig udenfor, hvis hun er tildækket. Hun skal rette sig efter familiens mandlige medlemmer, og hun må ikke tale med fremmede mænd, og slet ikke, hvis de tilhører en anden kaste end hendes egen. Da der blev etableret en Lok Patchala i landsbyen,
vågede hun sig alligevel derhen for at høre, hvad det gik ud på. Hendes mand vidste ikke noget om det, og i begyndelsen var hun bange for at deltage. Men læreren opfordrede hende til at gå med, og selv var hun ivrig for at lære noget. Det allerførste punkt på undervisningsplanen i Lokpatsala er for eleverne til at blive bevidste om deres egen identitet og deres egen rødder, og dermed forståelse af det samfund, de er en del af. Alle er startet med at tegne og fortælle deres egen historie, og det er blevet til min historiebog. Det er blevet en stor succes, og alle har de været optaget af at undersøge og fortælle om deres egen slægts historie. पहिने नै जानै छलै कि जे राजा प्रजाक सबके नाम सब जानै छलै लेकिन अपना बाबा बड़का बाबा परबाबा सबके नाम नै जानै छलै छुअछूत छलै त अपना गाममे त छुअछूत हट गेलै सबके सब जाति परता सब खाइबे kvinderne har fået selvtillid og mod til at stille sig op og fortælle om sig selv i en forsamling. Nu diskuterer de på livet løs og deler erfaringer om blandt andet børneopdragelse og sygdomme. Rekha, der før var bange for at gå uden for sit hus og var utryg og generet blandt fremmede, føler sig nu fri og selvstændig til at deltage i diskussionerne. Da vi ette din ke baad med ghunghat tain ka ena ka ghunghat tain ka se nikle chheliye to hamra sabke gaam me kyo chinhbo nai kar chheliye lekin ei lok parsala ma aib ka ette parsari ayan ka ki nahro me kaam karo chel gele ki apan kheto ne abhi tak hum dekhne chhi nai kahine chhi. For Rekha betyder det, at hun nu på egen hånd kan gå ud og lave aftaler med landarbejdere, der skal hjælpe hendes familie. Udfordringerne er store for Jivan-projektet. Langs Jalat-floden øges befolkningstætheden. Man regner med en fordobling de næste 30 år. En befolkningseksplosion, der stiller krav til øget fødevareproduktion og dermed øver et voldsomt pres på Nepals skrøbelige natur. De fattige bjergbønder ved Jalat-flodens skråninger supplerer deres sparsomme indtægter med skovhugst. Skovhugst er forbudt, men for mange er det den eneste mulighed for at forbrænde. Men skovhuggerne ved ikke, hvilken effekt deres skovhugst har. Når træerne forsvinder, er der intet tilbage til at beskytte skråningerne mod de kraftige regnskyl. Over halvdelen af Nepals skove er ryddet siden 1960'erne. Det har givet erosionen og monsunen frit spil, og de blivende træer ribbes for bladgrønt til husdyrfoder. Skoven tilhører staten, men det er en håbløs opgave at kontrollere området. En gang imellem slår skovbetjenten ned og uddeler bøder, men det afholder nu ikke bjergbønderne fra at fortsætte med skovhugsten. Jivan-projektet skal oplyse befolkningen om de mange muligheder, der er for at styrke naturen, så den bedre kan bremse vandet og forhindre oversvømmelser og samtidig øge produktionen. Håbet er, at man ved at give bønderne et medejerskab, kan lære dem både at tage ansvar for skoven og gennem bæredygtig udnyttelse få udbytte af naturen. I landsbyerne mangler man tradition for at løfte i flok, og dermed forståelsen for, at man er afhængig af hinanden. Der er ikke meget samarbejde eller interesse for hinanden mellem bjergbønderne og de, der bor længere nede af floden. Derfor satser Jivan-projektet netop på at skabe forståelse for sammenhængen i naturens opførsel og samtidig skabe accept af, at alle må yde en indsats. Vi tror med at de pætter de, vi tror med kræver på en sådan. Sådan.
Pankaj er koordinator i Divans undervisningsprogram, og han tager regelmæssigt ud til landsbyernes Lokpatshala. Her rådgiver han lærere og elever i undervisningsforløbet og deltager i deres diskussioner. Ultimately, how this deteriorating situation by the Kajalad can be minimized? How these things can be reduced? Not by one NGO, not by one person, not by government, not by any other alone. Actually, this has been made by joining hands to each other and having a common effort. Only in that situation it can be managed a little bit better. De første 20 skoler har nu været i gang i et år. Processen er langvarig og kræver først og fremmest oplysning og motivation. This is also a one opportunity to have the Lokpatshala that the people at different level, that maybe the low level and maybe the higher level, is opportunity to interact together and sit together. In fact, this is not happened in general in our society. Det er nepalesere, der måske aldrig har haft en blyant i hånden, der her skal mødes for at lære om bæredygtigt land- og skovbrug. De skal lære at arbejde sammen og bringes i dialog om det fælles mål at forbedre deres levevilkår. Der er meget på dagsordenen. Sanitet, el og rent drikkevand, og punkterne skrives ned. Gruppen er meget optaget af de praktiske opgaver i landsbyen. Miljøet skal renses, og der skal plantes træer. Undervisningsplanen indeholder også emner som sundhed, hygiejne og rigtig ernæring, og der diskuteres flittigt. I Ichapur drømmer de om at få elektricitet, og i Lokpatshala er de nu i gang med en henvendelse til myndighederne om at få bevilget ledninger, så de kan få tilført el. Alle er fulde af energi og tro på fremtiden. When the village will be lighted up the electricity, then how big their heart will be. So at that time, they are waiting the time when this village will be lighted up by their own power. Er skolerne en succes, ses både på det personlige plan og på de praktiske opgaver, som eleverne har gennemført. I dalitternes del af landsbyen var det tidligere kun spinkle stisystemer, der forbandt husene, og de blev tit oversvømmet. Men nu har landsbyen arbejdet sammen om et nyt vejprojekt. This is the road which is really built by the common contribution of the people here, that is Dalit settlement, and after being built this road within the community, Dalit community, then Dalit community people a little bit influenced to the our Lokpatshala, and they have a good passion to the Lokpatshala sentiment and concept and idea. And here is a little bit contribution from the Jivan program and labor donated by the people here. Jivan-programmet er kommet godt fra start, og det skal fejres. Jivan indkalder beboerne i Jalatflodens vandskel til en kæmpe mela. En festival, som skal bringe folk sammen i en blanding af underholdning og oplysning. Tusinder ankommer fra landsbyerne. Mange er gået den lange vej, mens børn og gamle transporteres i busser til festpladsen. Thank you.
Fra tribunen oplyses om Divans projekter, og alle opfordres til at deltage i den fælles opgave at skaffe bedre levevilkår for befolkningen i området. Efter denne velkomst bliver mikrofonerne overladt til landsbyboernes egen optræden. Omkring festpladsen kan man få mere at vide om Jivan. Hello. One for you. And remember to read it, right? Og stolte bønder demonstrerer resultater af deres nye dyrkningsmetoder. Ek naam chai Sri Durga. Ee bhanda apna ghar ke satputiya. Ee mircha apni chai apna ghar ke kaji jo khodiya. Og mens festivalen er på sit højeste, drøfter samarbejdspartnerne de sidste detaljer for opførelsen af Jivans Life School Center, som skal opføres netop her på festpladsen. Her skal drømmen gå i opfyldelse om et center for træning og uddannelse af lærere, der skal føre Jivan-projektet ind i fremtiden. I 3 dage fester Jivan for beboerne i Jalatflodens vandskel. Med den enorme tilstrømning og begejstring er festen en vigtig markering af, at man nu er på rette vej mod en bedre sameksistens mellem mennesket og naturen.